Og hvad energi berører du verden med? Ja. Så bevæger du dig blødt og hjerteåbent og kærligt i den her verden, så hvem end du rører ved, og hvad end du rører ved, bliver berørt af de energier. Drikker hun også en kæve? Ikke den der slags endnu, fordi den er meget stærk, så hun vil gerne være. Jeg mødte også lige hurtigt din partner, og han er også inde i det nye nordiske paradigme. Altså overraskende lidt. I forhold til, hvor meget du har talt om det. Ja, altså, nej, det er mere sådan det her med, at man kan godt have en tendens til at tro, at vi matcher hinanden. Ja. Vi er dybt modpoler og dybt kontraster, og derfor holder vi sådan et meget stærkt skib. Fordi han er mega jordisk, super praktisk, finansmand, heavy grounded, er meget skeptisk over for, hvor vi jobber på hans sjæl. Og jeg er det dybt modsatte. Jeg er super, super high flying, bevæger mig i alt andet i det jordiske rum, så ofte jeg kan. Bella, hun er jo dybt ansugt. Og det er det, Bella er, når de kommer ned. De er så rene. Hun kan sagtens se den der kære mormor, der faktisk døde i det her hus. Ikke vores mormor, men den kvinde, vi ved, der forlod det her hus, som ejede det oprindeligt. Bella kan jo se hende en gang imellem. Det er jo helt tydeligt, når hun sidder i sofaen, og hun lige pludselig får kontakt med noget lige derovre. Det er hende. Så har du også sanger? Jeg betegner virkelig ikke mig selv som sanger, men i Vulva Medicine Woman Roshi, som er det nordiske shamanske, en dør som en åbning til andre energetiske dimensioner. Og derigennem kommer der en sang. Bella skal have noget opmærksomhed, og du skal gå ind og lytte med til episode 105 om det nye nordiske paradigme. Hvor er du god.